Nu vil vi vise, hvordan et undersøisk jordfaldshul opstår. Et undersøisk jordfaldshul opstår ved, at vandet siver ned under alt sandet overfladen. Altså det sidder ned i alt sandet. Og så kan sandet ikke holde til det længere, og så det brænder sammen. Og så flyder der vand ovenpå. Så det bliver et stort hul midt i vandet. Et jordfaldshul opstår normalt med regnvand fra ned gennem jordlaget. Og så sker der det, at det opløser alt kalket og jorden, så det smuldrer, og så kan jordfladen ikke holde til det, så det brænder sammen. Og så opstår der et jordfaldshul. Ja. Og nu vil vi så snart vise, hvordan det hele sker. Hej, hvordan går det? Jamen, det gør sgu meget godt. Og gør skabe mig. Hav, hvad er det for en lyd? Og det er sådan, et jordfaldshul opstår, hvis det en dag vil ske. Ja.